det er ikke sjovt. Nå, nu ved jeg, hvad det gør. Nej, det er forkert. Det skal være buh. Eller buh. Nej. Mange gange til sig. Så røg det lort, fandme. Sæt en gys på buh. Du tager mig hjem. Eller hvor du gør det med fødder, hvor så bliver du skrækket. Så, du er nok ret. Hvor er kigget ned, eller hvad? Hold da kæft. Vaske mig. Nå, nu er det ikke. Med dyn. Er han væk? Åh, så er det